Andreas, meget stort tillykke med din nye mission. Jamen, tusind tak. 3, 2, 1. Hvorfra skal du sendes op? Hvordan kommer det til at foregå? Denne gang så skal jeg op med SpaceX Dragon rumskibet fra Kennedy Space Center i Florida. Et helt nyt rumskib, som jeg også skal bruge meget af tiden i de næste halvandet år på at lære at kende. For jeg skal være pilot på Dragon rumskibet. Det er første gang, at NASA har tilladt en ikke-amerikaner at være pilot på et af deres rumskibe, så det glæder jeg mig utrolig meget til. Jeg kan huske, at du var afsted sidst, også hvor interessen jo var meget stor. Hvordan var det så at komme fra rummet og hjem til jorden? Det er noget meget specielt at få lov til at se jorden derudefra. Vi har endda et navn for det, vi kalder det The Overview Effect. Mm-hmm. Altså den ændring, der sker, når man første gang ser jorden udefra, som sådan en planet, en helt planet, som vi alle sammen deler. Ja. Og at det er et meget unikt sted. Vi er omgivet af, hvad man siger, sort ingenting, og der er den her rigtig fine blå og hvide planet, som vi bor på, og som vi skal passe på. Noget af den vigtigste fordring så for at gøre det i de her år handler om klima og hele den grønne dagsorden. Hvordan bidrager rumfart og rumekspeditioner egentlig til det? Et godt spørgsmål, fordi de fleste af os forbinder rumfart og rumforskning med, hvad der er derude. Men rumfart handler i lige så høj grad om jorden og om vores egen planet. Geologi, biologi, dyr, planter, solen, alt sammen påvirker jorden, og hvordan jorden muligvis vil ændre sig i fremtiden på grund af alle de her forskellige påvirkninger. Forskning i jorden og jordens tilstand udgør en meget, meget stor del af det arbejde, vi laver. Mm. Og vi har så en opgave med din observation i at passe på jorden og det liv, vi har her. Det synes jeg er en god formaning at tage med for os alle sammen. Det har været en fornøjelse at møde dig, og jeg tror godt, du kan regne med, at der ligesom sidst vil sidde mange tusind danskere og følge med. Der var mange ting, jeg ikke nåede under sidste mission, som jo kun var 10 dage. Så det bliver en helt anden oplevelse dengang.